Men du skal lige være klar over, at jeg filmer det nu her. Jeg er ikke på din grund umiddelbart, nej. Det er, hvad vi har fået at vide af bestyrelsen, at de har en aftale. Ja, du kan bare snit over, hvis du vil det, men du skal bare være klar over, at jeg filmer dig. Det er godt. Det er fint. Ja. Det er en del hærværk, men det fjerner os jo ikke, det der her. Det fjerner os jo ikke. Ja, selvfølgelig. Bare ødelæg vores ting, og så ring bagefter. Hold nu kæft, mand, hva'?